I starten ser vi bilen dreje ind, og i næste klip ser man hovedpersonen inde i huset. I den ideelle film vil man have flere perspektiver og beskæring med til at øge spændingen og gøre det lettere for seeren at leve sig ind i historien. Filmen ser man kun et point of view-skud, som i dette tilfælde gør filmen kedelig og scenen langtrukken. I den ideelle film vil man gøre point of view-skuddene kortere samt tilføje flere perspektiver. Dette kan gøres ved eksempelvis at lave en tracking, som følger personen uden for huset. Man kan filme tracking-skuddet i total billedbeskæring, hvor man ser personen forfra. Dette gør, at seeren lettere kan identificere sig med hovedpersonen. I filmen ser man kun hovedpersonen bagfra i et slags overshoulder, hvilket ikke giver seeren noget at identificere sig med. Her kunne man ideelt filme personen i et nærbillede forfra. Resten af filmen er filmet i point of view, ligesom man vil gøre i den ideelle film.